guys! Så nu skal vi prøve at se, hvor langt jeg kan løbe min have, uden at jeg bliver forpustet. Og fordi jeg allerede er forpustet, det er på grund af, at jeg lige har spillet ret meget basketball med min... Jeg har spillet ret meget basketball med min far. Så har vi gang med at vise jer det. Så venter lige. Så er jeg ikke forpustet. Så skal vi bare starte om 3, 2, 1... Undskyld. 1, 2, 3, let's go! It's a guinea and your feelings so guinea cause you leave me so. Keep on breathing so guinea cause you never know. What am I do? It's just my assignment. It's a guinea and your feelings. Nu 3 runder. Her er jeg nu forpustet. Og det var den video. Tak for at se med. Tak for at se med. Og hvis I vil se flere videoer sådan her, så skal I bare like og subscribe. Vi ses!